Ja, jeg vil prøve at vise jer, hvordan man kan bruge det her Varroa Monitor til at have et overblik over mideantallet, som man ser på sin nedfaldsbakke i sine bistader. Jeg har lavet det her i vinterens løb og har brugt det til at monitorere mine egne bistader, men også de bistader, vi har i skolebigården. Og det man ser her, når man starter programmet, det er, at man har en oversigt over alle sine bigårde. Så jeg har mine bigårde, jeg har herhjemme, de bigårde, jeg har i skolebigården, dem jeg har ude i Skelle og dem jeg har i Dybbøl. Og her kan man så se for hver eneste stade, hvor mange mider der var sidst, da jeg kiggede. Og også et års gennemsnit for 2026, hvor jeg har haft de her 959 monitoreringsdage og set 128 mider i alt. Og det giver så et gennemsnit på 0,8 mider per dag. Men det er sådan set, når du tæller miderne, så er det de mider, du ser og finder frem til per dag, som er det vigtige. Men det man kan her, det er, at man kan klikke på en knap og se graferne for alle de bistader, som man har det samme sted, eller i den samme bigård. Og der kan man se her, jeg lavede en oxalsyredrypning på alle mine bistader i den 20. december. Og så er der selvfølgelig et stort nedfald derefter, som så falder ned og ligger her på nuværende tidspunkt. Så man kan se, de ligger her på under, skal jeg se, det ligger på de her under 0,3 mider per dag. Så det er ingenting lige nu, sidste gang jeg talte. Så ligger der også her, for eksempel når jeg har lavet dronelang udskæring, det kan man også registrere. Man kan gå ind på hver eneste sted, og så kan man lave en registrering og sige, hvor mange, for eksempel hvad dato der er, hvor mange mider der var, hvor mange dage i familien, altså det vil sige indskudsbakken, hvor mange dage den var i familien, og så kan man gemme det. Så det kan man gøre for hver enkelt bistad. Jeg bruger et andet program, som hedder Varroa Detektor, til at lave sådan en billedanalyse af indskudsbakkerne. Og så derefter kan se, hvor mange mider der er, i stedet for at man skal stå og tælle dem manuelt. Så det vil jeg prøve at vise jer, hvordan man så importerer det. Så vi går herind, og så kan jeg har lavet en forlagsstruktur, hvor jeg så har datoen for i dag. Og i dag har jeg været i Dybbøl og i Skelle, så derfor så har jeg, for de steder jeg har derude, der har jeg så taget billeder. Så opretter jeg med det stadnummer det har, og så putter jeg billedet ind under den. Det kan man bare ikke lige se her, men der er et billede. Så hvis jeg vælger i det her program her, har jeg valgt den folder, jeg gerne vil analysere, så vil det sige, at den går igennem de underfolder, der er i den her folder, og finder de billeder, der er, og så analyserer den dem. Og når den så er færdig med det, så kommer den op og viser de to billeder, eller de to steder. Sådan der. Så kan man se, det her, det er indskudsbakken, og den har været i familien i 14 dage nu, fordi jeg har høstet honning, så jeg ikke har haft tid til at være ude og kigge til den. Så man kan zoome ind, og typisk så går jeg ind og kigger på dem, der allerede er markeret, og man kan se her, det her, det er nok meget rigtigt, at det er en varroa med, der ligger der. Det ser meget rigtigt ud. Den er ret god til at finde bagenden på en tissemyre, som man kan se her, det er ikke en varroa, så den kan man fjerne ved at højreklikke på den. Og ellers er det at gå igennem indskudsbakken. Jeg har typisk malet et total i midten, så jeg ved sådan, hvor kanten er og hvor midten er, så kan jeg zoome ind på den og så fokusere på en halvdel af gangen.
Og så det bedste, man nu kan, kigger man og ser, om man kan finde nogle flere midder. Det der ligner også en mide. Og man skal tænke på, at de her har været i 14 dage. Men når man finder antallet her, så vil programmet selv beregne midder per dag. Nu kigger jeg lige ned her og ser, om jeg kan finde nogle flere. Der var en tissemyre mere. Der. Nu. Jeg kan ikke lige umiddelbart se nogen andre. Her siger den sådan, har fundet nogle flere. Den her indskudsbakke her er lidt mere beskidt end den anden. Og lige nu meget af det, der kommer ind, det er sådan noget lilla pollen, som den synes er varroamider. Det er det ikke. Den deroppe, den ser vist ganske udmærket ud. Det er ikke. Ja. Og så vil den herude i siden fortælle, hvor mange der er på det billede, man kigger på, hvor mange der er totalt. Så der var 2 på den, 2 i 12'eren og 1 i 13'eren. Så når man er færdig, så gemmer man resultatet. Sådan der. Så kan man gå herind, og så trykke på den her varro detektor, vælge hvad for en bigård det er, og så skal vi ud i at vælge folderen herude igen. Så ligger der sådan et resultat eller results folder, hvor i der ligger sådan en statistik, subfolder og CSV-fil, og den vælger man så. Så taster man ind, hvad dato der er, og det er den 14. Og så siger den her har været i 14 dage. Og så importerer man simpelthen bare observationerne. Så hvis vi går ned til dybel hernede, så vil den ligge herinde med de her 2 midder og 1 midde. Og hvis man går ind på dem, så kan man se, så bliver de registreret her. Og det samme for den her. Og jeg har også lavet brune fraskæring i dag. Det kan man så gøre på enten også individuelt, eller man kan gå ind på bigården og så sige registrere for bigården. Og så vælge hvad for den behandling der er. Sådan der. Der er ikke nogen slutdato på den. Og så gemme den. Så kommer der også sådan en grøn en herhen. Dataerne i det her program, det ligger lokalt i din browser, så jeg vil altid anbefale, at du laver en backup. Og man har også mulighed for at eksportere sine data til en HTML eller interaktiv HTML-side, sådan så man kan dele resultaterne med andre.
Det ligger for eksempel herude på min hjemmeside. Og nu ligger de nyeste selvfølgelig ikke herude, men der ligger de herude, og man kan se dataerne, som der er derude. Og det er man velkommen til at følge med i. Ja, det var en kort gennemgang af, hvordan min proces er, efter jeg har taget billederne ude i skolebigården eller ude i min bigård, og så analyserer dem og får dataerne ind i programmet.